Syd for Monterey mod Big Sur kommer du til den mest dramatiske strækning, og som først stod færdigt, da mesterværket Brixby Creek Bridge stod færdigt. Et af de steder, du absolut bør stoppe her på Highway 1, det er her ved Brixby Creek Bridge, der åbnede i 1932. Og det siger næsten sig selv, hvad den gjorde for vejstrækningen over på den her side, over på den anden side, da broen den åbnede. Broen er 218 meter lang og 85 meter høj, og man mister næsten pusten, når man står helt ude på kanten og kigger ned. Alt det her, det er jo ganske imponerende, men det jeg faktisk synes er allermest imponerende, det er dens beliggenhed. For prøv engang at se en udsigt lige ud til Stillehavet, hvor bølgerne de bare står og banker ind mod de lodrette klippevægge hver evig eneste dag, året rundt, uanset hvordan vejret det er, så er det her bare en naturoplevelse af de helt store. Stillehavet og naturen bestemmer alt på disse kanter, og vejen snor sig langs kysten på så dramatisk en måde, at det knap er til at fatte, at man har kunnet fuldføre dette stykke ingeniørarbejde. Der er virkelig fine forhold til turister, fordi der er så mange holdepladser, hvor du kan køre ind og komme ud af bilen eller autocamperen og nyde suset fra havet. Kigger du godt efter, er der mulighed for at se både hvaler, delfiner, og 10 km nord for byen San Sirmion kan du parkere ved Pedras Blancas Rockery og komme helt tæt på verdens mest tilgængelige og fredede koloni med søelefanter med op til 17.000 dyr, når der er helt fyldt op. Her kan du bruge lang tid, og især når der er unger eller søelefanterne er i brunst. Der sker noget hele tiden, og forholdene er i orden, så dyrene kan få lov til at være i fred.